ting jeg har gjort, fordi jeg var desperat og ikke kunne se klart og brændte op indefra. Så tak til dem, der velkommen ud. Jeg går på gårdtur for at føle mig som et individ. Mens jeg gemmer mig ind på min celle, føler at samfundet helt har glemt mig, mens jeg samtidig forsøger at læse bøger. Der er noget jeg går og tænker på. Dengang du var i fængsel, da vi var små. Aften crying på aften, crying for too long. No more. Og se dem komme tilbage, en efter en, en efter en.